Velkommen til min hjemmeside. Jeg har valgt at bruge viewHeight 100 her til frontpagen, bare for at gøre det lidt mere immersive. Så længere nede her kan vi se mine produkter, som jeg har prøvet at tilpasse til personaen, som godt kan lide minimalistiske og mere elegante designs. Så jeg har prøvet at tilpasse farverne også til, som man kan se her under vores vine, så er der sådan en lille beskrivelse, hvad vinens smag er, og hvad der passer godt til. Og så har jeg prøvet at tilpasse farverne, for eksempel her lidt mere tropiske frugter, og her lidt bær. Ja, så farverne på selve hjemmesiden er rød på grund af Dannebrogsflaget. Så har vi logoet med en mere beige farve, som skal forestille sig sådan kystfarver som sand, og så noget blålig, sådan både i knapper og i futteren for havet ved kysten. Som man også kan se her, har jeg fjernet noget baggrund ved det her kystbillede, så for at gøre det mere flydende med de her sektioner. Så det vil sige, at det her det er en sektion, og det her er en sektion. Og så der baggrunden er fjernet her, kan man ikke sådan se, at det virkelig er en sektion. Så har jeg valgt at gå med store billeder. Jeg havde egentlig sådan et bølgemotiv, men det er så fravalgt. Jeg ved godt, at det gør lidt på performance her, men jeg følte bare, at det var mere vigtigt med den her vibe. Yes. Så hvis man går videre til vores vine, kan man se nogle filtre og et link til e-shoppen, som selvfølgelig er inaktivt, men så er de produkter, og så lidt historie til vinmarksejerne og deres værdier, som det her økologiske, som personen godt kunne lide. Yes, så lidt baggrund. Jeg har brugt de her kort gennem næsten hele hjemmesiden. Dem kan jeg meget godt lide. Jeg synes, at de giver sådan et minimalistisk og sådan clean look med sådan små animationer, sådan transition. Ja, så noget call to action til at booke noget vinsmagning og noget rundvisning. Også på sådan nogle kort her med et link til lokation og noget basalt information om e-mail og telefonnummer. Så også omkring hvor lang tid sådan noget tager og hvor meget det koster. Og så også til hvis man har forespørgsler til vinsmagning eller andre ting. Og mest spurgte spørgsmål. Til fotoren har jeg også noget information til kontakt og sociale medier. Så vil jeg gå videre til mobilversionen, fordi at personen godt kunne lide at være på hendes smartphone. Og jeg har så også valgt, at det viser jeg lige om lidt på desktop-versionen, men at lave hover-versionen også på mobilen, fordi at jeg tænkte, at personen, som er grafisk designer, nok ofte multitasker og vil måske minimere siden, så vil det være rart måske også at have de samme funktioner, samt at det ikke har nogen indflydelse på den mobile version. Men den mobile version vil så bare vise en highlight i begge og gøre teksten rød for den aktive side. Desktop-versionen, det er jo bare lige for at vise en hover-version her også, som giver sådan en linje med width 70% for ikke at gøre den for lang, og så også en active class for at markere siden.